og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om ADHD, autisme og det, der ligner. Jeg er i gang med en samling gode råd til alle mulige overskrifter, og i dag er jeg kommet til familien. Og familien er jo det, vi elsker allermest, og det er også det, som kan køre os allermest ned, hvis ikke det fungerer. Og 5 minutter er jo på ingen måde nok til at komme med gode råd nok til, hvordan man får familielivet til at fungere. Det jeg har oplevet, det er, at vi som forældre bliver rigtig gode til at overskue og rumme og fokusere på vores børn med særlige vanskeligheder. Men det betyder ikke nødvendigvis, at vi rummer hele familien. Der er rigtig tit nogle søskende, som både er overset og glemt i den sammenhæng. Og det er mit første gode råd skal være, sørg for, at I forældre ser alle børn lige. Og vi kan ikke undgå, at der i hverdagen er et barn, der fylder meget mere end de andre børn. Men så kan vi prioritere tider, hvor det kun er de andre børn, som det gælder om. Og der må vi bruge bedsteforældre, eller naboen, eller institutionen. Jeg kender forældre, som simpelthen deler deres ferie på den måde, at børnene har ferie forskudt. Og så får man skæld ud af børnehavepædagoger og den slags, fordi de synes, børnene skal have fri. Og der vil jeg bare lige sige, giv de her forældre fuldstændig ro til det. Til at prioritere hele familien, ikke nødvendigvis på samme tid, for det er ikke nødvendigvis familiens bedste. Men som forældre, der selv vil jeg også anbefale rigtig meget at sørge for at få helt alene tid. Tid, hvor du piller stikket ud. Tid, hvor du, om det er bare en time, hvor du går på café med en veninde eller en ven, hvor du sætter dig ned og ser en fodboldkamp med 3 øl uden børn, eller hvad det kan være. Det, som jeg oplever nogle gange, det er, at vi i familierne, vi binder hinanden, fordi vi kan ikke klare den her opgave alene, så vi binder, at alle skal være på hele tiden, og det falder vi fra hinanden på. Så alene tid er også et af mine gode råd. Familiemøder er et af mine gode råd, og det kan så ikke lade sig gøre i alle familier. Men hvis det kan, så kan det virkelig, virkelig være noget, som kan være enormt givende i familien. At man simpelthen samler alle, og har for eksempel en talekuglepind. Og det er kun den, der har kuglepinden, der må tale. Og alle skal fortælle. Og man kan fx vælge en overskrift, som hedder morgenglæde. Og så skal alle sige en sætning, som har med morgenglæde at gøre. Men at man får det puttet ind i sine vaner og rutiner, at man lytter til hinanden. Også til det barn, som ikke snakker hele tiden. Og det kan både være den med diagnose, og det kan være dem uden. Men at man ved, at man får alle i tale. Og tør være i det rum, hvor der jo også godt kan komme kritik, for det kan godt være, at der kommer en kommentar som, jeg kan kun få morgenglæde, hvis far ikke er der, eller hvis mor ikke sætter musik på, eller hvis lillesøster ikke smasker, og det kan være ting, man faktisk ikke kan gøre noget ved. Men så kan man i det mindste være i dialogen omkring, at man ikke kan gøre noget ved det. At sådan er det i vores familie, at lillesøster smasker, eller hvad det kan være. I nogle familier er den allerbedste gave slet ikke at spise sammen. Og det kan lyde rigtig hårdt, fordi som mor i hvert fald, så vil jeg gerne samle mine kyllinger. Jeg vil gerne, at vi er sammen, og vi hygger os. Men jeg har også bare måttet sande, at i perioder er det ikke hygge, det er hårdt arbejde. Og alle er bombetrætte, når måltidet er slut. Og i sådan nogle tilfælde, så er det bedst for familien, at man siger, ved I hvad, i dag spiser herren ude i køkkenet og damerne inde i stuen for eksempel. Haha, jeg er den eneste dame herhjemme. Men, eller hvad det nu kunne være. Hvordan man nu kunne dele det. At det barn, som har store udfordringer ved, at alle sidder om det samme bord, at det barn får lov at sidde sammen med sin skærm og spise aftensmad for eksempel, eller noget andet, og så kommer ind bagefter. Men lyt til din families behov, og det kunne for eksempel være på et familiemøde, at du fik den information ud af din familie, hvad de havde brug for. Sæt ord på faste regler, og sæt ord på forskellige regler. Hvis det nu er sådan, at det ene barn får smiley-belønninger, og det gør det andet ikke, for det har det andet ikke brug for, så sæt ord på det. Sådan at det barn, som ikke får smiley, tænker, jamen mig er hun jo ligeglad med, og hun er ligeglad med, om jeg vasker op, og om jeg spiser mad. Fordi det er kun ham, der bliver holdt øje med, han får smiley. Så lav nogle andre aftaler med det barn. Lav aftaler og sæt ord på, så alle ved, de har set og hørt. Eller prøv på det i hvert fald. Og så har jeg også det gode råd, at sætte ord på diagnoserne, eller på vanskelighederne. Det er ikke alle, der er klar til at sige, at mit barn har autisme, og derfor gør han. Men det er en rigtig god idé at sætte ord på, at mit barn kan ikke arbejde med konsekvenser, og derfor kommer han til at klippe sin søster. Og derfor smadrer han hul i væggen, og derfor vender mine potteplanter på hovedet.
eller hvad det kan være. Det er fordi, han ikke kan arbejde med konsekvenser. Og derfor gør han det, og derfor har jeg mål for ham for det, lille søster, som ikke har det problem. Eller hvordan det kan være. Sæt ord på det, der er svært, så man forstår det. Og til sidst, min tid er gået, vil jeg bare sige, sæt ord på søskernes problemer. Fordi vi glemmer dem tit. Ikke fordi vi ikke elsker dem, men fordi der ikke er tid, eller plads, eller tankevirksomhed ledig til at se det barn, som lider i stilhed. Som ikke smadrer noget, som ikke gør noget. Men sørg for, at du ser dem. Sørg for, at du hører dem. Og hvis det er dig, der sidder og lytter nu, som er det her barn, så sørg for, at du får det ud. Får det sagt. Undskyld min overtid, men tak fordi du lyttede.